Karina, du har været lidt tovholder på det her projekt med den nye spejderhytte. Kan du fortælle lidt om, hvornår kom man i gang med ideen til det? Det er 3 år siden, vi startede på at tale om, vi skulle have en ny spejderhytte. Så har der været en hel projektudvikling med at være rundt og se på forskellige spejderhytter, for at vi kunne danne os nogle idéer til, hvordan det skulle være. Så har vi holdt nogle møder med lederne for at finde ud af, hvad behovet var. Og så har det taget lang tid at samle finansiering til at få det bygget. Jamen, der er jo, man skal jo først have bestyrelser, og man skal blive enige om, hvilken type. Men hvad med finansiering? Er det noget, I selv har stået for, eller har man også fået noget sponsorater? Vi har fået en bevilling fra Middelfart Kommune, og så har vi fået sponsorater. Og så har vi selv bidraget også, været ude og tjent penge fra vores egen gruppe også. Men vi har fået en stor hjælp fra sponsorater. Ja, fordi det er jo godt, det er jo en stor bygning, og det ser da flot ud. Så hvor mange spejdere holder til hernede? Vi er 140 medlemmer, fordelt på 4 grene. Altså, vi har kør i 4 forskellige aldersgrupper. Okay. Det vil sige, at I deler folk op i alder, så man har nogle fælles interesser, kan man sige. Ja, altså vi bruger hytten 4 aftener om ugen, og så fordelt i de der aldersgrupper, der. Kan du fortælle mig lidt om bygningen, hvordan den er opbygget, og hvad materialer I har brugt? Og... Jamen det er en sådan, synes vi selv, ret enkelt. Der er 4 stålspær, som bærer hele huset, og så sidebygninger er bygget ind på de her stålspær. Og så er det jo så lagt tag og facader på, der så det er overvejende træ og gips, den er bygget med indvendigt. Er lavet, som du siger, en stålramme, og sidebygningerne er så bygget til? Eller? Ja, jeg er bygget ind på de der stålrammer, ja. For at vi gerne vil have det store volumen inde i huset. Fordi når vi har 40 børn hernede en aften, så er der rigtig meget run på. Så er det simpelthen så dejligt at have volumen, altså højden i rummet, og kan fordele noget lyd på. Ja, der skal også rummene skal være relativt store, jo, kan man sige. Så. Ja, og så har vi lagt stor vægt på akustik, at vi har kunne... lave en stor del af det akustikbeklædning for at holde ud af være derinde. Ja, for det kunne godt forestille mig, med 40 unger, så larmer der lidt. Så er der gang i den, vil jeg sige. Ja. Vi skal i hvert fald have tillykke med byggeriet. Tak skal du have. Jamen kære alle, velkommen her til indvielsen af den nye hytte til Første Mellemfart. Det her, det er en stor dag for spejderne. Ikke kun fordi det er Sankt Georgs dag, men også fordi vi har været så heldige at få rejst sådan en hytte her. Det har egentlig været en lang proces, og det tror jeg nok, der er mange, der kan ikke genkende til. Det har taget 4 år, fra vi på et bestyrelsesmøde blev enige om, at spejderne skulle have nogle bedre forhold. Og der har vi egentlig i den tid brugt på at søge nogle fond og samle nogle penge. Det har været udfordrende, men det har så også været tidskrævende. Men når det så er sagt, så er det jo sådan set ikke kun nogle enkelte, der har været med. Det er faktisk alle, også spejderne lige fra mikro op til storspejderne, der har været med til at samle penge til det her hus. Og det synes jeg egentlig, det er flot, at de også kan være med til at sige, at det er deres hus. Jeg vil egentlig ikke sige så meget mere, andet at jeg synes, det er rigtig flot. Og når det er, at vi kan arbejde sammen, det er jo egentlig også det, der kendetegner spejderne, at de får udrettet noget. Til slut så vil jeg så også sige en stor tak til sponsorerne og alle hjælperne og håndværkerne. Og så ikke mindst Middelfart Kommune, som de har ikke rystet på hånden i hvert fald i den proces her, hvor de har været inde og hjælpe os. Og der vil jeg så sige, uden jer har det ikke været muligt at få rejst det her hus. Jeg vil sige, at sammen skaber vi forandring. Og der vil jeg gerne give ordet til Sten også. Ja, i dag er en herlig dag for Første Mellemfart og alle jeres mange medlemmer. I dag indvier vi den flotte nye spejderhytte her på banevingen. Hytten er en af de mange gode historier, som jeg glæder mig over at fortælle og få fortalt om spejderne her i Første Mellemfart. Hytten har været længe undervejs og kommer på et godt tidspunkt, da I er en forening med medlemstilgang. Med andre ord, en forening med succes. Det er en god historie fra vores stolte foreningsliv her i kommunen,
Og nu får I mere plads til at bolde jer på. Det er velfortjent og glædeligt. Det er ikke noget nyt, at Foster Melfer har til huse her på Banevingen. Helt tilbage i 1965 flyttede en gruppe pigespejder nemlig ind i en gammel garage. Desværre brændte garagen af flere omgange, og derfor blev bygget om til banehytten, som vi kendte den, inden nybyggeriet gik i gang. I 1978 blev pigespejderne så lagt sammen med drengespejderne under navnet Foster Melfer. Dengang var I kun 65 spejdere og ledere. Det viser dog at være en rigtig klog beslutning. Det kan ses på medlemstallet, som er støt stigende til omkring 140 i dag. Ideen til den nye hytte kom allerede for 4 år siden, da bestyrelsen tog en beslutning om at skabe mere plads til de mange medlemmer. Umiddelbart var det planen at udvide på den gamle hytte og efterisolere resten, men så fik I besøg af en energirådgiver for teknisk forvaltning. Her var anbefalingen at rive hele borduljen ned og bygge nyt. I har nok kigget lidt, men jeg tror, I er glade for beslutningen i dag. Hytten er et rigtig godt eksempel på det gode samarbejde her i Foster Melfer. Alle ledere blev inddraget i tegneprocessen. I var også hurtigt enige om, at det ikke skulle være et stort arkitektonisk udstyrstykke. Derimod ønskede I et praktisk hus, som kunne fungere til det, som spejder nu engang skal bruge det til. Og så gik arbejdet i gang. Jeg har såkaldte hytteudvalg, tog på studieture. Samtidig gik man i gang med at søge fonde. Hurtigt blev klart, at de mange forskellige hytter, som I kiggede på, ikke helt var sagen. Derfor indviger vi i dag en helt særlig hytte, som I har tegnet efter jeres egen behov og ønsker. I ønskede 4 patruljerum og 1 stort samlingsrum med højt til loftet. Må jeg sige, det er deroppe ved. Og en hems med sovepladser. Mere plads til opbevaring af materiel og et større vindfang og et uventet overdækket terrasse til aktiviteter. Spejder er om nogen en fritidsaktivitet forbundet med aktiviteter i naturen. Derfor gav det også god mening at følge energirådgiverens råd og bygge energirigtigt. Hermed bidrager I positivt til den grønne omstilling. Det kan I være stolte af. De unge mennesker her er jo den første generation, som for alvor vil mærke klimaforandringerne. Men det er også helt sikkert den sidste generation, som kan gøre noget ved klimaforandringerne. Jeg håber derfor, at hytten vil bidrage positivt til en grøn opdragelse. De 140 aktive medlemmer her i alderen fra 6 til 24 år, det er fra mikrospejder til seniorspejder. Medlemstallet har været fast de seneste 4 år. Det skyldes især en ihærdig og dygtig indsats for ca. 25 frivillige ledere. Det skal I have stor tak for. Middelfart Kommune er nemlig kendt for et stærkt foreningsliv, og vi ved, at nye borgere ser på, om der er gode fritidsaktiviteter, inden de vælger at flytte hertil. Derfor er det frivillige arbejde, som I ligger her, helt uvurderligt. Det gør ikke bare en masse børn og unge glade. Det giver dem kammerater og et fællesskab. Det kan med andre ord ikke købes for penge. Det tror jeg, de mange fremmødte kan skrive under på. Foster Melfer, I er med til at gøre Middelfart Kommune til et rigtig godt sted at bo. Og mange tak for det. Jeg vil ønske jer alle et stort tillykke med den nye spejderhytte. Den er miljørigtig og designet præcis til Foster Melfer. Det kan jeg godt lide. Man skal drømme stort og gå efter målet. Jeg kan godt forstå, at det lykkes at skaffe fondsmidler, for I har en god sag. Spejderhytten og Foster Melfer er en rigtig god historie. Så lov mig at skrive videre på den historie. Giv jer selv et klap på skulderen, og så lad os råbe et trefoldigt leve for den nye hytte og Foster Melfer. Den nye spejderhytte og Foster Melfer, længe leve! Hurra! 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 Tillykke med det. Nu
plejer jeg jo at være vant til at klippe snore over. Så nu er det en helt ny fornemmelse. Nu skal jeg til at binde noget op. Nu må vi se, om det lykkes. I har lovet, at I ikke stramte den for meget. Åh, det tror jeg, det lykkes. Sådan. Åh, og så er det sådan den vej. Og den vej. Kom indenfor. Og inden vi lige alle sammen går indenfor, så synes jeg lige, at nu har vi jo klappet, og mesteren har holdt en fin tal. Så tager vi lige gear, hytten i tirkelikker, sådan så vi rigtig kan tage den i brug. Er I klar? Ja. 1, 2, 3. Tirkelikker, tirkelikker, tjau, tjau, tjau. Bummerlikker, bummerlikker, bav, bav, bav. Tirkelikker, bummerlikker, tis, bum, bas, det danske spejder, kop, fra, ha, ha. Så må I